Hey YouTube, velkommen til Nikolaj og Refurb. Lige nu er vi i gang med at spille Survival Minigames, tror jeg det hedder. Ja, og vi sender IP'en i description. Yes. Der er Og, meget, der er også skip PvP på alt det der. og faction og så videre. Kit selection. Okay, det der gider jeg ikke råde ved. Okay, Og vi jeg, sender, og vi sender også link til vores egen server jeg er i ikke så dum at løbe ind i midten. Only faggots. fuck dick. Der lå ikke en skid til mig. Bøssen ikke, hvor er du henne? Jeg løber bare. Der skulle også bare løbe. Vi mødes på et tidspunkt. Og må være landet nede i brønden. Helt seriøst. Jeg fandt en chest. Han starter godt ud med en brynjehjelm. Altid lækkert at have. Og det er også første gang jeg spiller herinde på serveren. Så jeg ved ikke rigtig hvor chesten er i det her map her. Øj. En chest. Jeg finder sgu... lol. Det er vel ikke her, jeg lige har været. Jeg finder sgu mange chests nu. Hvis der er et eller andet, I vil have, jeg skal spille et eller andet bestemt, så bare skriv, så skal vi se, om jeg kan finde ud af det. Uip. Iron hjelm og læder Okay, det undrer mig virkelig, hvis der ikke er noget inde i det hus her. Troede lige. run. Jeg kan fucking ikke finde nogen chests. 22 arrows. Seriøst, men jeg har brug for noget gear. Jeg har... en chest. Ui. Guldhjelm og guldsko, men jeg har allerede brynjehjelm, det vil jeg egentlig hellere have på. Nej, altså guld. Jeg tror, der er hackers inde, fordi jeg kan overhovedet ikke finde en skid lort, og nu dør jeg. Der døde jeg. Fuck. Lort. Der. Jeg finder kun lort lige nu. Jeg har én pil. Jeg vil lige noget sådan noget drik. Yes. BRB. Mens hygger vi her. Det der hus der. Det prøver vi at se lidt nærmere på. Må det ikke, der er en chest nede i de her huller, ja. God røv var der. Okay. We try this. Okay. Yes, kom nu. Fuck, jeg skal op. Jeg skal op. Nej. Fuck. Fuck mit liv. Helt seriøst. Nej. Der skal der op. Jeg mener det. Hvordan fanden kommer jeg op der? Yes. Kan man lige komme derhen? Så op der. Op her. Yes. Ui, yeah, baby. I got the fucking deer sword. Der er en fucking nørd dernede. Sgu noget flækkeren. Og er der også en chest der. Look away, motherfucker. Er du blind, eller er du bare stærblind? Den chest der, ikke? Den snupper vi lige. Jeg tror vist lige, vi hopper ned her engang. Jeg tror vist lige, han ikke opdager os. Seriøst, sig ikke, det er sådan nogle trollers. Står her lige rundt om hjørnet. Der. Har du fået knippet nogle noobs? Nej, jeg følger efter en, som... Jeg tror, han har set mig. Jeg er ikke sikker. Okay, der har han. Han kommer der. Helt 100. Han har sgu ikke set mig, den bøsse. Nej. Kom nu. Udover. Yes, I got one. Okay. Mens du lige tager den der, så tager jeg lige en splæg. Ui. Har jeg ikke nogen pile? Fuck. Okay. Fuck, vi mangler mad. Der.
Der. Okay, de fighter inde i midten. Ui, Godt. en af dem døde. Vi kan godt prøve en hide and seek henne. Hvad? Jeg er også hide and seek henne. Nå ja. Okay. Hvor vi to ind i splæk. Hvordan fuck skal jeg komme ned her? Du kan godt lide at spille splæk. Fucking halvt liv. Okay. No, what splæk is. Okay, fuck, jeg dør! Fuck, mand, jeg døde. Jeg snupper lige en splæk. Jeg tror godt, du kan nå det, hvis du kunne det. En hvad? En splæk. Jeg starter med 4 sekunder. 3, 2, 1. Kom lige med den anden. Det bliver nemt det her. Hvad er det, du spiller, siger du? Splæk. Hvad er det? Spejlæg. Kender du ikke spejlæg? Nej. Jeg joiner lige en anden bane. Hvad vi filmer skulle lige en til, drenge. Ved du hvad, jeg skal lige... Det er lækker. Det er lækker. Jeg fik ham ned på 1 mere, bare lige vent. Jeg kunne lige 3 lag. Sådan der. Jeg fik ham ned på det først. Jeg tog 2. Okay. Skal over på den anden side af chestene. Der er ikke så mange inde. Fik ham lige en længere ned. Vi prøver. Starter godt ud. Starter rigtig godt ud. Oj. Jeg får sgu lidt af det hele. Og han løber. Fik hjelmen. Bukser. Og et woodsword. Okay. Det er samme bane som før. Fuck, han angriber allerede. Han angriber. Det er en intens kamp. Jeg er død. Jeg håber, det dør. Fuck ham. Så kan vi sammen. Jo, hvordan kommer han tilbage? Vi løber også så lige. Okay. Vent på mig. Okay, vi tager lige en til. Det kan vi godt lige nu, ikke? Jeg skal 24. 24. Der. Derinde. Jeg er også inde. Jeg er mange inde. Den bliver næsten fuld, Nico. Det er det sjove, når vi er fuld. Okay. En mere, kom en mere. Sådan Ja, der. vi er fuld. Okay, det bliver sjovt. Okay. Jeg vælger ikke at løbe ind. Okay, det gør jeg heller ikke. Jeg er lidt scared. Hej! Jeg det er en mongol. Hey, hvem er det? Det er en mongol. Bare lige så ved det. Jeg er fucking grim. Jeg kan allerede se en chest. Okay, du tager den, jeg tager den næste, okay? Der er en helt derovre. Det løber jeg hen til. Jeg starter godt ud. Okay, det er spændende. Han starter godt ud. For næsten fuld gear. Sammen her, du. Okay, den der vej tager jeg ikke. Okay, fuck. Der er allerede nogen efter mig. Han starter med stensvær. Fuck ham. Væk med dig. Fuck ham. Fuck dig. Fuck, hjælp! Dårlig guldlæb. Døde du? Yes. Hvordan? Ja, der var 4 efter mig. Nå, vi ses YouTube. Vi kommer nok til at filme med i dag, men det er ikke sikkert, at det bliver uploadet i dag. Men vi ses. Hej.